Jeg skriver på en roman, en krimi, sådan lidt i klassisk privatdetektivstil, og om en privatdetektiv, der bliver bedt om, også meget klassisk, at skygge ind, hvor konen mistænker ham for at være utro. Det viser sig, at han i virkeligheden er ludoman, lider af spillelidenskab, sygelig spillelidenskab. Jeg har længe barslet med tanken med at ville skrive en form for krimi, og så hørte jeg om, at den måde, som ludomani bliver opdaget på, det er ved, at ægtefællen tror, at der er en anden, fordi det giver sig de samme udslag. De kommer senere hjem og roder sig ind i løgne og selvmodsigelser og alt det andet der. Men så er problemet bare i virkeligheden noget andet. Romanen foregår i vores tid. Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvordan ludomanien påvirker mennesker, både spilleren selv, ludomanen selv og deres familie. Og lidt også i tråd med den seriøse ende af krimisangeren, der jo ofte bruger den der til at tage aktuelle problemer op. Og så skal den altså også tage et aktuelt problem op. Det er jo ofte detektiven, der fortæller i egen form. I hvert fald hvis man ser på Raymond Chandler i hvert fald. Der er det Marlowe selv, der fortæller. Men her vil jeg så bare fortælle i tredje person, fordi jeg gerne vil have synsvinkelskift til ludomanen, han skygger. Også for at få det ind over det psykologiske ind over. Og hvordan reagerer han, og hvorfor gør han, som han gør. Jeg vil sige, at bogen vil være interessant at læse, hvis man bedre beskæftiger sig med især misbrugsproblemer, og hvilken effekt det har. Men så også, man kan så også, håber jeg, komme til at læse den for spændingens skyld. For naturligvis vil jeg helt i pagt med genren sørge for, at det også skal være med. Romanen starter med, at min detektiv, som nok i hvert fald er den ene af de vigtigste personer, han hedder Ulf Hammer, han får en henvendelse fra en kvinde, der tror, at hendes mand er hende utro. Og det er jo helt klassisk. Det er jo ofte sådan, de starter i de gamle klassikere fra USA. Og han skal så skygge ham, og finder så ud af, jamen det er jo ikke op til en anden kvinde, han går. Det er nede på casinoet, når han kommer senere hjem. Og han er allerede faktisk ved at være temmelig langt ude. Han er så, vil jeg sige, den anden vigtigste person. Han er bedemand, og har oprindeligt egentlig været meget sådan balanceret og næsten snusfornuftig. Så det kan virke helt ubegribeligt, at han lige pludselig kan være fattet i det der. Men så også med hensigten med, at det også skal have synsvinklen på ham nogle gange, er nemlig også at vise, at altså, det kan ske selv for dem, man absolut ikke vil tro det om. Målgruppen er krimilæserne, men nok især de krimilæsere, der også gerne vil have noget andet end bare krimi-intrigen, nemlig et eller andet seriøst at tænke over. For eksempel dem, der læste Cheval Wolle i sin tid.